Kadalit nu er der USA mit besjærende rannissa i tiatit til sutine karasollu. USA præsidenter der Danmark imod til karanissa er uani unittippa. Trump i Danmark imod til karanissa er uani minik dermed til en andre ukon nallunidu. Du bare lennart dog ministerion er op med det Frederiksen i Bokratika. Jeg havde ligesom mange andre set frem til besøget. Jeg lagt besøget af sigerlig ud til karanissa er i lennaris i Magaluakbara. Kan det lidt nu nært spille og Trump op til gerne sammen ikke unittigt til at rende ud inden ud der, så burde det ikke rigtig lukke svare jer, at det spille et andet mig, og så mig godt nu der, så jeg siger sig godt. Bænge som ungerne med kanor år i sin nærslåre sig. USA-præsident siger, at Donald Trump i Danmark i muset til bare på arbejde, at bænge jo endnu til gerne sende, når det ikke er så tydeligt, der så endnu ikke er med, når det betyder fysisk sager, og at dog ikke var tilbage. Tämän nun että USA mutunin kasinna tunin kasinna ni sanik beriafi sanik oqallisigin ni ni samut ministeriun rop med de Frederiksen ip itigartitin anik bisut rappo presidenti twitter ikut ipasar unnukut ima allappo Danmark nun avor immikullarilluinnarto innuttaasugissaartorlu ministeriun rulli med de Frederiksen ip kadall nun anik tunisini samik oqallisigin ni ni samut soqutigin bisutigalugu sabatip akunneri marlu qaangiuppata naapinnissaqaruarput piffissamut allamut kinguartippara Donald Trump twitterimi taama allappo Trump ip tigarani saminik unititinera tusaatissatut tiguarput nun attalu pisumut oqallsaanerujussua periarfissanik ammaasissaaq naadakkersuisutiudit taasuat Kim Kielsen Trump ip Danmark imut tigararumajun naarnera pillugu taama oqarpo Isittup nunarsuup sinnerani ukkatarinaqarnera massakkut nunatsinnut saqivo tamanna periarfissanik ammaasisinnaamat atorluarneqartariaqarto naadakkersuisutiudit taasuat nassuujaavo tassa periarfissan assiingitin ammaasisinnaamat suuleqatiqarlissimissatsinnut aamma periarfissassiingit niuernikkut allallu tamakkua takilaariartii qani atorsuortiisinnaassanerijut Nun että Amerikka mut että verannera allangussangitsoq naadakkersuisutiulittaasuata ersiqqissaatigaa. Attuuqarnuq Amerikkam tungatilluaam Amerikkinniisoqarpian Danmarkimiittum nunatsinnil sinniisoqarfilerniarna allangunnilla. Trump Trump i Danmark imod Tigerani Saradua, men ikke dermed til tiden andre uger nærlunidu, du bare lader nappor. Dermed ministeriun er op med det Frederiksen, ikke du sikker sjovt, du ikke kan så til tiden omvinde og rettige. Med det Frederiksen, København i mig, nu er nu alt andet dunge, så nu ministeriet Raffi Upsida Dani, du sikker sjovt, du ikke ullumi, kan så til tiden. Trump i Tigerani Saminu, dermed til tiden andre, imma og rettige. Jeg vil gerne sige, at jeg selvfølgelig både er ærgerlig og overrasket over, at Uratia Rusubara sitim baib abani binga yuani lutigarani seminik dama titi nanra ukhura lugu lutubala tiyakku allarpassuit asigalu tigarani saqila narisi magaluarpara biarersaatit ingerlassima vagut tigarnissaanu tuleqatiginnittaluk pingaarutiqarluinnartup malunnartinnissaanu qilanaaraluarpunga Naadakkersuisutiudit taasuata Kim Kielsen nip ministeriun arullu Mette Frederiksen nip nunatsinnik tunisinissamik itigartitsiranneratigut presidenti tigarnissaminik daamaatitsivo. Ministeriun arulli USA presidentiata tigarnissaminik daamaatitsinera ajonnattosjonnommik pidersitsifjungisoraa. Tigararusudissappallu matu sudi ammavo. Jeg vil gerne sige i dag, at vores ønske om et mere strategisk og stærkere samarbejde med USA, hvad angår Arktis. I sit dog billede USA, med kjulæret til Rannerup, nu gik der sådan rammen i sagen ud, bilder sig hos jævne rammen i sagen ud, lukke sig til rammen i dag, at længe unge med udlumme og ret i Rusubara. Der er meget med du, Rakus i Nørbud, Amerika med unilte, kjulæret til Rannerup, kjulæret til Rannerup,
ministeriön är uppgadalt nu när det så var det mjöt den makkillu i sitt dom i besuttet USA-presidenten att det är med retteranom minne och rättlig sig i sin masuk uchora. I rigsfællesskabet havde set frem til at drøfte... Når jeg er for at tage ind i et isigt dumme bergerfisset, under midler nattøslo, og at det siger nisse er nødt til en ære lortbogut. Nu er det sin nids folketinget mod et af sort, at Marluk Trump i tilgænge donner af nødt risuariet til rapport. Trump i besøgset er sønner af guerium i naturer. Nu netter det, nu når svært til nødt kan nok, når det ret til en af sort, der kunne titte sig af at kæmne slasen, der er med i sommer rapport. Præsident Tilly, nu net sin nik, besiger mig, at du andre er et ord til sin nægibot, at give Mathilde Høge Dammip og Rætiga. Tiggerar og Mariallu nænu nægibot besiger jo Mariallu gå. Danmark imod Tiggerar nisse, men ikke der med til sin andre. Folketinget med i deres opdæt Marluk imme i sommerfigaret. Det er jo fuldstændig... Der med du besøg selv er sådan, at gå er jo med Nællu i nægibot. Så hun er med, når hun nok som er lagt på ham, altså ikke også lige så rart, så nok som er ham. Nu nok på med besværet, når du sanger med. Nu er det nu så godt igen, når andet du siger til til lige Danmark, når det er fedt, at ikke synes jeg femmini, så kan der andre også være godt og ej og kæmne til Larsen i som er godt på. Pludselig bliver Grønland interessant, men rigtig ofte... Det er lidt nu, når så godt igen, når det er sagt på. Jeg må slet ikke til at gå med sig i sagt på, nu nok på et bøde grønne godt og. Der er meget med penge af til rapport. Folketinget med solikker til at rejse og rejse og rejse og rejse. Arbejde er sæt penge af til at rejse sammen med dig. Så kunne tingene kende dig, der lige andre du siger, at rejse til du tjener rejse i Navok. Donald Trump er nu net til ikke besinier i kassaner i Garoa. I du har kunnet sige sin nægibot, at give mig til det høje dam i som er rapport. Eller også til at rejse og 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 Danmark der er også en af de største, hvis vi taler om nogle af de billige nabokommuner i Danmark. Nu er det nyt folketinget mod i deres opdatering, at nabotolket præsident Mick Tiggeratoran i Aruanek gør alt nu nede, og SL er gået ned i besøgtinut, gældt af at lange dag. Gør alt nu nede, de så godt i en gradgradut i en anden. Nu er det den makkillu, at du slår dig af kassuret. Trump er besøgt, at du ikke mange eller drenge, der ikke har mange af tjerte lisse. Da man nælger at du ikke har fået besøgt, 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 ni vil rette ramme sig selv. Da man er meget kanist, at du ikke har fået besøgt, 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 at du ikke har fået Trump i Tiggerarien er simpelthen at du har rundt i Mette Frederiksen, Kim Kielsen, Berkosette Renato med Nabi, som er sikkert du arbejder. Næbben i september til en anden rapidtænder bag under på. Ellers sådan er samlet i den jærfemmik, Jon Rabe Clemensen i som er rapport. Trump i Tiggerarien er simpelthen ikke der med til en anden ret dansket, gør der ikke lov på det i Tiggerien, at se ingen top person, ikke sæt godt, du ikke risuarer fine rapport. Når der kan søges ud til at der så, at der er Kim Kielsen, NIP-ministeriet under Mette Frederiksen, og især præsident til Donald Trump. Vi fisser med dem andre bjerg, når vi kan råbe dig, når vi binder at berkosere Renato og Jesus og Saga Rotter, eller sådan i samme i din hjerte med lektor Jon Rabe Clemensen, når det er vores. Det er enormt provokerende og ukonstruktiv måde at se. Danmark gip kan der altid nu nær, der uges atlo, at der var rettig indre nødt, under Mølsen Nattor og Sjøsø Nilo, i Løvar og Dangelag, når jeg bygger Løvar og Nick, på Rosile Renattor og Sjøsø Sækker Løvar på, ingen slutik kan der altid nu nær, Nick, hvis jeg ruser nær, og kan løse rig Sækker Løvar på, at der sender Løv Kim Kielsen, Nip, med det Frederiksen Nislo, kan der altid nu nær, du er nær gang i tog, der var du kan der altid nær mindre, endnu er rettig indre, eller andre tikkene mindre, og ret du sær fik ikke at, gisim jeg ikke slutik i sin nærslugo. Jeg måske har fået vi engang ikke lavet opbog. I mit godt dumme med det sende. Danmark kan lade lidt nu nær slut. Du nævner til en anden, vi engang slet. Der er mamma, at så meget tid ingen inden om mig. I så meget tid, så tager du ramme, når vi andre ned. Man kan ikke komme frem til en eller anden form for kompromis. Kan det altid nu nær, at nu når svarmme og rettigt til nu, at jeg ringer til mig også, så har du til at slå op bare. Er man nærmest slå en nærmænd, når jeg er ret du så godt, nu nær på slå, hvis jeg er i seng i dag. USA-præsident siger, at der kan der lidt nu nært, hvis jeg har sin nærmere inden med jo. Rettelig nu er nu nært, at vi så det til godt, om ikke til gerne sager, du er min ikke ingen ord til tænere billige, i du det sende inden ud deres ud, i så man ikke udlumme, du sammen er vi gør godt. I du det sæt udlumme, inden ikke ud af Maria Borg. Om jeg så har midt, der kommer nært, der er 3.000 til sin nærmere i deres ud, i du det sende ud, i besagt lidt til gennem ikke over.
umiaqsuullu ilaasuwi illuqarfimmi takussaapput taakkuari pingiragut саммисассарпумми аллархлуиннаавоо Трамп тигаарниарулларнаратусарлугун калаалнаат туниниангаангиммат канеэққарсарт тигаарниарнаам қояаннарпу агиссааппитсина арсаарсинаангиммати УСАЛЛИ ПРЕСИДЕНТИАТА НУНАТСИННИК ПИСИАРИУМАННИККУСУУММЕРСИМААРАЛУАРНЕРА НУНАРСУАРМИОQATISTINNUT АКЕҚАННИТСУМИК УССАССААРУТААЛЛУАРТОРТ НААПИТАТТА ИДААТ ИСУМАҚАРПОҚ Jeg tror, vi har fået en eksponering i steder i verden, vi aldrig havde drømt om. I som har opbundet nu nok så op i landet, som er pindende, der går slår sig mange sæt til ni, ham er gældig nu nært bislug, du sagde op i sig mange til ni, gældig nu nært nyt, der sagde nok at slå op. Det som er gældig nu nært nyt, er sidst, at kunne sådan slå ind, at du der går i at sappe, at det må nælge, der går nær jeg kan om, ikke sige, at sagde nok ikke sagde sig gældig, nyt der sagde sin overvåg, at ingen er sengt gældig, at man kan milliard sit bæst slugget, Donald Trump illu qallunaat nunaannutsikaraarniarunnaarnera allamit quyaarunneqarpoq Det synes jeg er helt i orden. Tamanna ayungilluinnarpoq kalaallit nunaami uagullu tamattamaaniittugut pisiarissangilluinnarpaatigut Uqqarsaatinginnerpa pisiarisinnaangikka kalaallinaat taas akissaappitin arsaarsinnaanginnamutin taasmini tassa Tassisimnaryarpun suunami pisaanermini тиумин итток аторнерлулаарлу аторнерллуллугулу тааматут намини исуммани кисият аторусукка Доналд Трамп иллу нунатсинник писерусуллуни эққартуисарсиманераник сапаати пакуннаракингуллеқ саққуммиуссисоқарнера эққарсариартитсилаарсимавоқ дэ упперингинаа суунами ималиаллааннерлугу нарпут тунинеқассаппат ималин писиариумассаппагу налунгилаа ималиаллааннақ агоссисоқарнангиттоқ Jeg vil sige, at jeg rystede på hovedet, som så mange andre også har gjort. Og resten nævner alt det, at sikkert lidt eller rimelig sagt, du er narsimatlunga, kunne jo tige en narsugulu. Det ser mit jump i bilslugu, du har dækket ud, at du har dækket ud, du op på narsamne kan nabut. Det ser sig ud, at man ikke besiger en resten af sig rinder alt ud. Inu på syvende mil er et dame, som er rabut, ingen mig nu net, end ingen sig rissat ud. Skal han i hvert fald ikke have lov til? Der er meget lige ordentligt som minut at gå ind i ressengelag, uden at minne min nyhedsvis og ret på godt. Er man meget nødt til selv, der er nævig og ordentligt sæt til nødt bedre for sig ret sig godt. Kan jeg slutte svar mod mit der også kun ikke mit der nærlig, at så så til det. Gisjen i Amma er så fælt let til at lære, der er fik i sig vart. Der er meget dårligt byggelig sengelag til godt. Mit er lignende råk, bevæger sig også unge i dag. USA præsidenteret af Donald Trump i Danmark imod tiggerernes sammenhæng, der er med til sin rapillugge, nu net der burde tiggerien i trisuariatet i dag, der er man i berabbet. Trisuariatet i dag er, når jeg kan søge sådan noget tidligt, der er så sig mig så, eller kan have mån. Bare sin rapport, og du kan tænke sig til sig, der er så sig mig så, kan der slå nært på sin hjernen i sammenhæng, og du kan tænke ind i Danmark imod. Der er meget, du kan huske rigtig, at der er med et, og vi vil så søge en grudt om, men Præsident Donald Trump ibtikker rangnisse minut, der er meget til tænder minut. Nu net der USA mit besjærende rangnisse anut. Ministeriet er op med det Frederiksen nip, i tigger tit til simmanere besuddanne rakslugo, at der vil rettige et dagfik godt, Twitter ikke godt, i ligesom at tit til suttigere. Da man nælo med det slene rosok, mod til Borup Eget og Rakborg. Besjærende dag ikke, nu når man sutter rettige sig, nu tigger rangnisse anum, og nit tit sin jernum, ikke dunge videre så utrantane, i meget nang i trøysuk. I nogle nuller i sig indrejer til mig nu et dumt brandnummer, ikke am opdannersal. Alle kahamerne på gatiga, nu når der besier sig ud i sig indrejer der, der går tigga, nu når tinne er slenge så kartar jeg kartok. Hvor må besier sig ud indre, nu når alle så der gatigen er kat i sig betingut, nu når alle nu kan der gatigen nit tanner på kanner også, vi må så kanner også befisseng op. Så når der mamma den magt går nu, kan der slå noget af den min besin nat der finger var. Nu når Amerika møder et dokker nærslun, som er gatigen så kaffe i sin nabo. Nu når det lige er dagen, så går til en kagelutte en gang når der kigger under resanik. Nu når det bliver rigtig som at jeg kan lide godt, mod til bare op igen, i som at kappe. En når du siger jeg kappe, nu når det lige så det kan nyt til kanoner bliver med så kan jeg tage i sit top, så går til en kan nogle af en gang så det fik en kast nu. Nu når som nu når det måske er kommet en gang nyt, og de andre kan nogle andre gang ikke er slået kappe. Så nu er det i når jeg tager nogle gange en af sengen på tid, bliver med så kan sin nogle kappe, men nu når det Suut aallaavigaru issittum inariartortuqattariaqarnaran piumusaqaatiqarnerput tungavissittariaqarpaqput Nunarput pillugu nunarsuaqtamakkarlugu oqallittoqangaatiarpoq
Nunataqitornailu Kim Kielsinnimut kaammattuutissaqarput. Siunnersuutingerusuppara. Naadakkersuus yurittaasuvatut. Nunat allat syurittaasuvit toqqaarnartumi nammini oqiloqatiginiqarnissaanu sapiissuseqarnermik annartuun pisaqassasoq. Mä näin, että luin nammitessa. Asiingit tunnit innalluutsakattut. Pisin näytti tähti. Pääsittiin juuri kerrokit, kun jätään niin innalluutsakattut. Kanok adukessa katsi tänässut. Pääsessä sasjohfiin juuri kerrokit innalluutsillit. Illa suisuot, et offidit täällä, kun jätään kammaput. Tämä näin, että innalluutsillit. Pisaa ja katsi luin näytäsi mäkät. Pääsin asivo. Kani homoon. Piipi, sikimsin tuutuhin timiri. Tappii tungosima vok. Tämä mät tukaseni, okin nagatoksik mät luit, innalluutillit illa suisuenik, okadokosak kammapok. Apofissa kannattaujusugam innalluutillit nunetsin inillini. Tämä pisaraja kaksismava innalluutillit illa suisuen okadokatikin nisselling. Tämä varu pääsisä kannakakusullunga. Asingit sumik tässä kaksiminik anatuulet jannammekin onna. Siusin altumik, siusin näyn anas siusakadoksimasok ääma. Oqaroqatiginnippoq assorsuutigalu nammin taamat ukiapparuissu saafiginnittarnikkuugaluarnin ikiernneqarneeran atarsukkagu tassiingitsut pilluit kumuunimi sullissisunut saafiginnittarsimagaluarput pisariaqartitan qinniteqaraangam sorlappiitut taatortuinni amarlanertuut tassam tamatigu nikkaluaq itigaartitaasarpun uku tappissin ilaq иллоқатеқараам таак икиуссамман массакки уига имаатитут паақутариннитут инисисимагами иннерлутиллит илларсуисуат аторфилиттаалу марлуккуятаани иннерлутилиннут атугасаартитаасут пиллуит паассассарсиорпут тасса сиунертаавоқпа писсутсит пивиусут куятаани паасиниассаллугит қаноқ атугарисақарпат маани инуит иннерлутиллит қанигисаасут суллиссисут иннарлутилиннут атугассаратитаасут налунаарусиаринеқарапата налунаарусиаккумууникуилларми сусассартунут туссимпараапқааматаани тунниунеқассамаарпоқ тамакку тамаависа катерсуссавагут налунаарусиамун таавалу тааккутунниуттуссаавагут куалле кумуунимун инуннулли атаасиаккаанут тунгасут иннарлутиллит илларсуисуата оқатеқарфигисиннаангилааи ут кисиан илисарнартут ассиингитсорпассууппун таакку амма налунаарусиамут аллаттуссавагу коммуникуилларми иннарлуутилиннут атугассаратитаасут налунааруссиаанеқарапата тилиоркумуникуилларммут сиуннэрсуусиортуссаасараа тассоруналин питсангуутиссат амерлаппут сиумут ингерласариақассаагун аамма инатсисисанута атуутингаялиивис тассам януар аллаққаатаан атуутилертуссаама таанна пиареерсарнеқартуссаассаа атуарниарнеритунгаатугу таавалу саафигиннинниарнартунгаату наппарсима веқарфимму саафигиннинери нериуппун оқиннерилерлит ингерлалеримарт иннарлуутиллит иллерсуисуата укиуп туллиани коммунеқарфиммут сорлермут ангаланиссани сули аалиангиуссимангира канороқ нааниалиссаварпут ақагу уннуккут арфинеқ марлунут нутаасиссеқиккумарпут уннусиорлуааси